Og det er der, vi gerne vil hen med talentudvikling. Ikke? Altså, at formålet med god talentudvikling, det er at udvikle senior eliteatleter og ikke at vinde U12-kampe. Velkommen til Rigtig Sjov Håndbold og denne her serie, hvor vi prøver at dykke ned i nogle af begreberne for Rigtig Sjov Håndbold. I dag sidder vi i fine omgivelser her på Syddansk Universitet med professor i sportspsykologi, Christoffer Henriksen. Velkommen til. Mange tak. Og tak, fordi vi må komme og besøge dig her. Forskning og håndbold, og også man kan sige, nu nævnte jeg, at du var professor i sportspsykologi. Hvad kan forskningen tilbyde idrætten og håndbolden? Det er godt, du spørger, fordi at man kan sige, at man kunne godt tænke, at det er praksis i virkeligheden, ikke? Og derfor så er forskningen langt væk. Det behøver forskningen ikke at være. Forskning fortæller os jo, hvad der virker, fortæller os, hvad der er vigtigt, og derfor bliver forskningen rigtig, rigtig vigtigt. Forskning punkterer også myter, og jeg tror, at mange gange, når man er træner, så kan man jo godt måske have tendens til at gøre meget det samme, som det, man selv oplevede, da man måske var spiller, ikke? Så prøver man at være træner, ligesom ens træner var træner for én engang. Og det, man bedst kan huske der, er jo de seneste år af ens spillerkarriere. Ikke? Og det vil sige, det kan godt være vanskeligt at huske, hvad det egentlig var, der skete, da man selv var relativt ung. Og så kommer man til at reproducere nogle måder at være træner på. Ikke? Og så er det, der sker det der med, at det godt kan blive sådan lidt voksenhåndbold for børn. Og det er jo ikke det, vi ønsker. Der kan forskningen være med til at pege på nogle af de her sådan myter og sige, hvad er det egentlig, der er godt, og hvad er det egentlig, der er vigtigt? Nogle af dem, der lytter med og ser med her, vil sikkert have hørt om sådan noget om 10.000 timer og sådan noget, som jo egentlig ikke rigtig handlede om noget af det, vi taler om her. Er det også det, som er blevet, altså, som er blevet mere kontekstspecifikt? Altså nu handler det om boldspil i Skandinavien. Ja, det er det helt sikkert. Altså, det er klart, at de berømte 10.000 timer, ikke? Der har Anders Eriksen, der i sin tid lavede den her udviklende teori, han har jo været ude mange gange og sige, at den er måske blevet misforstået og måske lige blevet brugt lidt forkert og sådan noget, ikke? Og den stammede jo heller ikke primært fra sport overhovedet og sådan nogle ting. Ikke? Altså, så i dag der ved vi jo, at den rigtige, der er mange, mange veje til verdenseliten. Og det kan godt være, at en af dem er, at man træner super målrettet i 10.000 timer for at nå dertil. Men der er rigtig mange andre veje også. Helt til en start, hvad er talentmiljø egentlig? Jamen, talentmiljø, det er jo det miljø, som man færdes i. Og det består jo dels af, kan man sige, sådan, altså det er jo sådan en helhedsblik på miljøet i virkeligheden, vi prøver at anlægge. Ikke? Så der er jo det konkrete miljø, man er i nede i sin klub, hvor man har nogle holdkammerater, der er nogle trænere, og der er nogle atleter, som er lidt ældre end en, og der er nogen, der er lidt yngre, ikke? Og der er muligvis også nogle eksperter, der er tilknyttet osv. Så det er jo sådan det meget nære miljø. Men så lidt længere væk, så har vi jo også skolen, og vi har familien derhjemme, og forældrene, ikke? Og vi har også altså forbundet jo og uddannelsesmuligheder. Så det er jo rimelig bredt. Og en af vores pointer er jo, at hvis man skal forstå, hvorfor nogen lykkes med at blive gode til det, de gør, så er man nødt til at have blik for hele miljøet. Det kan jo godt være, at træningen er verdensklasse, men hvis så man bliver revet midt over, fordi kravene på tværs af skole og sport er alt for store, så nytter det jo ikke noget, for eksempel. Jeg ved, en af dine bøger, som nogen måske vil kende, Talentudviklingsmiljø i verdensklasse, der undersøger du forskellige miljøer i forskellige sportsgrene, faktisk også forskellige steder i Skandinavien, så vidt jeg husker. Hvad var nogle af læringerne ved at undersøge de der miljøer? Jamen altså, jeg synes, det var interessant. Vi gik ud og bare valgte nogle miljøer, som var gode i den forstand, at de havde produceret mange senior-elite-atleter. Det var det, der var kriteriet. Ikke? Der er jo nogle miljøer, der bare igen og igen og igen leverer nogen op til verdenseliten. Dem kiggede vi på nogle af. Og jeg ved ikke helt, hvad vi havde forestillet os, men jeg tror måske, jeg havde tænkt, at det ville være nogen, der var meget målrettet ned i detaljen, fik valgt nogle ganske få atleter ud og virkelig gjorde. Det var slet ikke det, vi fandt. Vi fandt jo miljøer, som var åbne, var inkluderende, som inviterede mange ind, ikke? Og hvor der var plads til, at man kunne være både nogen, der var virkelig dygtige, og nogen, der var lidt mindre dygtige, men der var lagt meget vægt på fællesskaberne i de her miljøer osv. Det fandt vi. Vi fandt også en stærk kultur, altså en sammenhæng mellem det, vi siger, vi gerne vil gøre, og så det, vi rent faktisk gør, altså at vores værdier er tydelige i praksis, fandt vi, ikke? Og det er der, vi gerne vil hen med talentudvikling, ikke? Altså at formålet med god talentudvikling, det er at udvikle senior-elite-atleter og ikke at vinde U12-kampe. En af læringerne derfra var, at du omtaler i bogen sådan tre forskellige paradigmer, som vi også nævner i Rigtig Sjov Håndbold. Ja. Kan du prøve at sætte lidt ord på, lad os lige starte med et paradigme. Det lyder meget som noget på universitetet, men ja. Hvordan forstår I et paradigme, det ord? Altså i den her sammenhæng, der forstår vi det som et perspektiv på, hvad talent er. Altså en forståelse af, hvad er talent for en størrelse.
Og når det er vigtigt at snakke om en forståelse af talent, så er det fordi, den former praksis. Og vi har de her tre bud på, hvad talent er, som ligesom på en eller anden måde, man kan historisk spænde tilbage og se, det er det, der har, du ved, det man har kigget på i forskningen, og som har haft betydning i praksis også. Og det første, det kalder vi et biologisk paradigme. Og ideen der, det er, at dem, der bliver bedst i verden, det er dem, som har de rigtige forudsætninger med sig. Altså de rigtige arvede, nedarvede forudsætninger, ikke? Højde, drøjde, mentalitet, hvad ved jeg, alt muligt, hvad man kunne forestille sig, var noget, som man har med sig i bagagen, ikke? Og dem, der når bedst længst i verden, det er jo dem, der har de rigtige forudsætninger, så, ikke? Men det er også sådan, at hvis man er træner og abonnerer på den forståelse af talent, som jo er en meget klassisk forståelse, noget, der ligger i generne, ikke? Jamen så vil man også være optaget af at finde de rigtige, ikke? Så vil man være sådan en træner, der står på sidelinjen og kigger ud og holder lidt øje, ikke? Og har lidt næse for det. Jeg kan se ham, der kan blive god, og hende, der kan blive god, men de der kan ikke, og sådan noget. Ikke? Så har vi en anden perspektiv, som er, ligesom er kommet lidt senere. Og det har vi så kaldt det psykologiske paradigme. Og der er ideen, at dem, der bliver bedst i verden, det er dem, som træner rigtigst, bedst, mest på de rigtige tidspunkter. Og det er der, hvor ideen om de 10.000 timer jo også ligesom stammer fra, selvom den har vi fået tilbagevist nogle gange. Hvis man som træner abonnerer på det billede af, hvad talent er for en størrelse, så vil man naturligvis være optaget af at lave god træning. Hvordan tilrettelægger jeg nogle gode træningsplaner? Hvor meget skal jeg have dem til at træne, når de er 12? Hvor meget mere? Hvornår lægger jeg ekstra træning på? Hvor meget skal leg fylde i min træning? Hvor meget skal det målrettet fylde i min træning? Og alle sådan nogle spørgsmål. Og så har vi et tredje paradigme også, som er det her økologiske, hvor man ligesom sætter miljøet i centrum. Den der er kerneideen, at dem, som bliver bedst i verden, det er ikke bare dem, som hverken har forudsætningerne med sig eller træner rigtigt. Det er dem, der i det hele taget er i nogle gode miljøer, som støtter op omkring, hvad kan man sige, det hele deres udvikling. Og det er også der, hvor man kan sige, at man som træner, hvis man abonnerer på det her billede, så vil man være optaget af mere end bare det, der foregår i hallen mellem 4 og 6, eller hvornår træningen nu ligger. Så vil man prøve at være optaget af, hvordan kan jeg prøve at skabe gode miljøer omkring. Christoffer Henriksen, tak fordi vi måtte komme og besøge dig her. Velbekomme.